Nu står vi på BU, og her er vi jo de fleste af racerbilerne til at stå. Men vi har lige fået nogle nye lokaler, som vi kan komme ind og se herinde. Vi er så ikke færdige herinde endnu, men det bliver vi inden sæsonstart forhåbentlig. Jamen der er sket det nu, at vi har malet gulvet. Vores mekaniker, som tidligere uger, har været i gang med at lave en ramme herovre, så vi kan få biler ind ud den vej. Inde i siden af skal vi have en helvedesmæssig reservedel. Og så har vi kontormuligheder herinde i det rum. Men et af de steder, der nok bliver brugt allermest tid, det er nok derinde i selve dækrummet. Så har vi fået nogle helt nye dækmaskiner, så vi både kan skifte racerdækkene og afbalancere. Og der står også lidt arbejde her, og så nogle dæk, men de er slet ikke flyttet ind endnu. De er stadigvæk på første fase her.